Som du nok ved, så er det skidesvært at få fingrene i en bolig i København. Det er der mange gode grunde til. Disse 3 bygninger er næsten ens. De er bygget næsten samtidig, og så ligger de på den samme gade her i København. Alligevel er der en verden til forskel for, hvilke regler der gælder for dem. Eksempel 1. Den her ejendom er opført før sommeren 1966. Den består af lejligheder, og de må ikke lave sig selv om til ejerboliger, men hvis de vil lave en andelsboligforening, så er det helt okay. Eksempel 2. Ejendommen bag ved mig, lige på den anden side af gaden, er opført efter sommeren 1966. Den kan blive til hvad som helst. Ejerboliger, private lejeboliger, andelsboliger, you name it. Specifikt den her er så blevet til ejerboliger, fordi det er der rigtig mange, som der efterspørger. Men som du nok ved, så er der ikke særlig mange af dem i København. Eksempel 3. Ejendommen bag mig består af andelsboliger. De må gerne beslutte at lave det hele til private lejeboliger, men de må ikke lave det hele om til ejerboliger. Er det ikke på tide, at vi får ens regler, der tager udgangspunkt i, hvad borgerne efterspørger, og ikke hvad politikerne dikterer? Det synes vi i Liberal Alliance.